simpelthen noget, vi kan køre penge op af, eller hvad? Ja! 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 Ej, blowing bubbles! Hvor fanden er alle barne henne? Derude. But the very next day, you gave it away, Nick. You fucking bastard. Ja, du lurer dem der. Hvad? Ja, du lurer dem der. Jeg ved ikke, hvad det er. Du optager ikke? Jo. Nej, det gør ikke. Hvad du har i hånden? Det her, det er Absolut Vodka. Det er svensk pis. Det er det sidste, man går til, men der er ikke mere tilbage til festen. Så der er lige et par øl, og så tager du en tår, Nick. Så nu tager vi en tår af det her pis. Nu er sagen. Seriøst, det smager virkelig også af svensker. Hvad så, Niels? Hvad så? Er vi klar? Det brænder! Vi er altid klar. Sådan skal det være. Lige nu der har vi 5 barer her. Og de skal jo drikkes, så jeg foreslår, at vi kommer i gang, Nick. Jeg er fucking frisk. Jamen, du er fucking frisk altid, så lad os komme i gang med at drikke de barer der. Lad os komme i gang!